Gitte, i år, jeg håber det går godt med træningen. Det der fra sidste år, det går bare ikke. Prøv, billeder der, kan du huske det? Ja, og jeg håber det er fra sidste år. Er det det? Ja, og det er godt. Det der flødebollespisning og ladhed, det dur simpelthen ikke. Du skal være en ordentlig repræsentant for vi voksne her på skolen. Deroppe, prøv at se deroppe. Jesper, han gik jo virkelig til den sidste år, og det er det, vi skal have i år, men vi er nødt til at stå sammen om det. I år, der taber vi simpelthen ikke til de elever. Det gør vi ikke. I år, der er det os, der skal have begge de gyldne sko. Ellers er jeg ikke tilfreds. Mogens, jeg har snakket med Gitte, jeg har kigget på hendes træningsindsats og sådan noget. Jeg er simpelthen så bekymret. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre for at motivere hende. Hun spiser flødeboller og er lad. Vi skal gøre et eller andet. Ja. Og det eneste, der kommer på, Mogens, det er, at vi må have... Altså, du plejer altid at komme med sådan nogle gode idéer. Kan du ikke opfinde et eller andet, der kan motivere Gitte til, at vi kan få hende i gang, og hun kan få trænet? Det er ikke, vi kan prøve. Jeg prøver lige at tænke 2 minutter. Jo. Nu er den her. Supermotivationstræneren Deluxe. Har du også mere lyst til flødeboller end løbetræning? Så har du den perfekte chance nu ved at kombinere og få perfekt garanteret kondi. Køb den før din klassekammerat. Det er nu, der skal trænes. Sådan. Yes. Vi er så klar. Er I klar?